Hej, jeg er Helene fra Home i Vejgaard. I dag står jeg her på Dagvej foran huset nummer 3. Mega fint hus, som vi overtog fra anden mægler, der ikke lykkedes med salget. Og nu har jeg fornøjelsen af at kan fortælle, at det er solgt og kan byde velkommen til de nye køber. Så hvis du står med et hus, du ikke kan få solgt, så kontakt Home i Vejgaard, så hjælper vi meget gerne. God dag.